Lars B. Petersen, formand i fanafdelingen. Kan du ikke lige prøve at forklare, hvad det er, vi lige har været vidne til her i fanzonen? Ja, altså hvor er det vildt, ikke? Som jeg lige sagde for scenen, jeg har 1087 gode grunde til, hvorfor jeg er knusforelsket i den her fodboldklub og det her fællesskab. For det var det antal stemmer, som var til stede i dag på dagen, hvor vi skulle tage stilling til værdiaftalen. Og ja, vi kan konstatere, at den er blevet stemt hjem med et ret stort flertal. Vi har været vidne til, synes jeg, det perfekte udtryk på, hvad det er, vi kan og hvordan vi gerne vil i Brøndby. Vi sidder 1087 stemmer her, cirka 700 fremmødte, en søndag i solen, hvor man kan være sammen med familie eller venner, eller gøre rent derhjemme, eller hvad man nu skulle. Men er med til her at dukke op og bruge sin energi på noget, som er så vigtigt. Jeg tror, vi kommer til at kigge tilbage på i dag som en relativt markant dag i Brøndbys historie. Og alle, der har været her i dag, vi skal huske at nyde, at vi faktisk har fået lov til at være en del af det. Der er 1087 stemmer, der bliver afgivet på dagen. De 796 af dem har stemt ja til værdiaftalen. De 86 har stemt nej. Så har vi dermed 205 blanke stemmer på dagen. Så hvad siger det dig om opbakningen til den her aftale? Ja, først og fremmest siger det mig, at vores fandemokrati og vores fanfællesskab lever i helt vildt omfang med, at der er så mange mennesker, der vælger at bruge sådan en skøn juni søndag eftermiddag at komme herud i fanzonen og være med. Så det er nummer et. Og så nummer to, så tror jeg, at de fleste jo så med deres stemmer har sagt, jamen værdiaftalen er god nok. Det er en aftale, som giver en ramme for fremtiden, og som vi skal bruge til at beskytte alle de ting omkring vores fodboldklub, som vi elsker. Det er jo det entydige ja. Det er det entydige kæmpe ja til den ramme, som den her aftale er, og som er en ramme om, hvordan vi skal samarbejde fremadrettet. Som sagt flere gange undervejs i forløbet og i dag, det er ikke lavet før. Er det perfekt? Det der er nogen, der synes, nogen, der ikke synes. Men det er en ramme. Der står en masse ting i den, vi nu skal i gang med at arbejde med. Og det er jo et kæmpe ja og kæmpe opbakning til den ramme. Det er et kæmpe ja og en opbakning til det arbejde, som er blevet lagt. Og det er et kæmpe ja og opbakning til fanafdelingen. Det, der sker sådan helt praktisk, det er, at vi skal op på administrationsgangen her i løbet af de næste par dage, og så skal vi formelt set skrive under. Det er jo sådan set det, vores medlemmer har givet os lov til at gøre i dag. Så det kommer til at ske inden onsdag den her uge her, vi får skrevet under på den. Og så starter det virkelige arbejde i virkeligheden, ikke, på det tidspunkt, fordi så skal vi jo til at udmønte aftalen, så skal vi til at have samarbejdet til at køre omkring aftaleteksten og fortsætte det i et godt samarbejde, vi har haft tidligere. Men jeg synes, det er stort. Jeg synes, det er stort, at der er 1000 mennesker, der dukker op i dag, en søndag, i fanzonen og bruger tid sammen. Så det er stort, at 80% af dem cirka siger, yes, den der ramme, vi har tillid til jer gode mennesker, det vil vi gerne arbejde ind i. Og jeg synes også, det er en invitation til en fremtid, hvor vi skal tale mere med hinanden. Jeg synes, det er rigtig, rigtig stort. Personligt er det også en stor dag at se, at vi er kommet hertil. Ja, det jeg kan også mærke det nu, altså det er en skelsættende begivenhed i Brøndbys historie, det her. Måske også for mange andre fodboldklubber, og måske også på den internationale scene med, hvad det er for et valg, Brøndbys fans nu har truffet. Så det er en stor ting. Ikke dermed sagt, at alt er godt eller alt er i orden, men vi har nu sat en ramme, som for fremtiden kan gøre noget utroligt godt for vores fællesskab. Så ja, det rører mig utroligt dybt. Og så selvfølgelig, at så mange mennesker dukker op og tager stilling og deltager i den demokratiske proces. Altså det kalder sgu på en lille tår. Jamen, jeg er også personligt ret rørt. Jeg tror, at det her er noget, som har fyldt rigtig, rigtig meget i mit arbejde i Brøndby de sidste års tid. Og derfor er det en kæmpe tillidserklæring fra det brede fællesskab om, at fortsætte den retning, det er godt. Jeg synes også, der er nogle opmærksomhedspunkter. Grundlæggende tillid til retningen, tillid til arbejdet, og husk nu alle de her ting på vejen. Og det er klart, det er jo helt vildt, det er jo helt vildt glad for. Du har fortjent en kold øl i solen nu. Det har jeg. Ja, tak for det. Tak for det, Claus. Yes, selv tak.